Nu står der live, før har den stået ready, men den jeg havde også sat det op hjemmefra og så videre, men jeg begyndte først at filme 3 minutter ind i kampen. Der var ingen strøm, der var, skulle have fundet alle internetledning fri, og så var der kun én boks, og så var noget, fordi de andre bokser, dem ved jeg ikke, hvor jeg er henne. Ja. Det, jeg kan ikke finde ud af, om... Fordi der står, der en kører, og det er live og så videre, men... Der står også live herovre nu. Før der er der kun stået ready. Den er hele tiden stået, den slår fra igen, du ved. Men jeg ved ikke, om den her skal køre samtidig med. Når det er YouTube. Synes jeg bare ikke, den gjorde sidst gang. Jamen det gør jeg også. Jeg optager det op på bordet. Jeg vil lige prøve at lukke for det her, så ser vi, hvad der sker med terror-tingene. Så har jeg tryk på den. Der står, den kører live nu. Jeg har sat på, det er der. Jeg lavede en hjemmefra bare var IF versus Hobro BK pokalkamp. Mm-hmm. Det står der også herinde, og det er også det, der står nu. Men da den havde stået og kørt lidt, så stod den, at eventet var afsluttet. Så lukkede den bare igen. Men nu går den live igen. Jeg har prøvet at oprette et nyt event, men det er ikke det, det kører på. Den kører på den originale. Jeg ved ikke rigtigt. Først dengang jeg fik strøm i, at boksen den tændte. Mm. Og den lejlers oplade, den plejer jo godt at kan køre uden. Men den var bare helt sort. Thank you.
heller ikke nogen kabler inde i... Hej. Det der, jeg fandt den der. Den kunne nå der til. Der var kun den der til den. Og det var med power stick, som jeg satte i derhen. Ja, det var spidt. Morten sagde om at lade den tilbage, han havde taget, og han sagde, han havde to. Ja, men det passer også nogenlunde. Den der, den fandt Henrik til mig efter en allé i kvarter. Så den kom lige op, inden I skulle i gang. Tingene, men jeg kan sikkert ikke finde nogen der. Men nu er jeg også travlt med at få alt det her sat op. Men nu bliver det bare strips i dag. Thank you.
Thank you.
Jeg har fået fint på det.
Og hermed kan vi gå til pause med stillingen 0-0.
og kan glæde os til anden halvleg. Og alle imens kan I forsyne jer i Café Barbar. Bønder, pølser, drikke, og vi ser frem til anden halvleg. Nå, jeg kan være, at I skal have fat i en tråd. Hvor han har nogen endnu. Hvad? Hvor han har nogen endnu. Jeg havde presset på i dag. Og der er noget ved... Altså, hvis han har en Pepsi, der ikke er for gammel, så vil jeg gerne have. Jeg kunne se, at du havde fået dem. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej. Det er ikke mig, det er min far. Nej, nej.
I
Den står inde ved taktiktavlen. Jamen det er også det, jeg spurgte også, om den ikke stod et eller andet sted, fordi jeg var også hen og led derhen og sådan noget. Men så fandt jeg den, og den stod inde i boldrum. Ja, det er sådan. Den er lidt længere. Så bliver det streaming. Ja, det har jeg så. Sådan, Henrik.
Det var godt, det var en lille en. Så er det så småt, at jeg er klar til anden halvleg, og det betyder, at jeg kan give til at få en lille jeg selv står til plads, og alle på den modsatte side er selvfølgelig velkommen til at forstå. God fornøjelse med anden halvleg. Ja, det er jo ærgerlige penge. Ja. Nej,
kan det ikke skide. Jeg kan ikke bruge det.
Han er ude at løbe. Han er ude at løbe. Han er ude at Ja,
meget, meget køre. Thank you.
Tager de den eneste afslutter ud. Jamen, han gør det aldrig. Han forløber så længe, bolden han taber. Jesper, kan man tage?
med på YouTube. Lige ved at have flere dage nede. Og nu foretager deres tredje udskiftning. Nu går man på 5 minutter. Jakob Sandling. Og I kommer på 30. Danny Amanda. Ja, det er jo godt. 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 Ja,
Thank you.
30, der ser med nu, og de sidder og bedter på kampen. Men der sagde, at $50 står der stod for, at Brabrand vandt 1-0. Ja, udlandske, kan jeg se. Står både på, på tyrkisk og engelsk og spansk, der står der. Thank you.
Thank you.
Hobro har foretaget endnu en dobbeltudskiftning, ud af både med nummer 30, Danny Amangva, og med nummer 11, Don Dixon. Bredden er kommet med nummer 4, Jakob Tjørnelund. Og med nummer 16, Oliver Kling, så vidt vi kunne se herovre. Og som altid, så er der fuld valuta for penge her i Barbaren. Efter ordinær kamp på 0-0, så ser vi frem mod to gange for længe. Og vi har brug for en lidt bedre opbakning. Og sørg for at få taget op i Café Barbaren, inden vi går i gang med forlængelsen. Thank you.
Thank you.
Thank you.
så mod hold. Du skal jo gå til Tile Optik og få noget bedre. Det er bare meget der. Nej, det var det nok ikke. Men jeg synes, at jeg er lidt slidt.
Ja,
Mere dobbelt. Thank you.
Bak straffespark. Kom ind og gør det. Sæt mig så ikke, når man har så lang tid til at sparke, så rammer man bare, man spiller med det, så spiller man. Skyd! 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 Sky
Stod der ikke og blev ved med at stå og vente og vente og vente med bolden, indtil man mister den. Og Brabant foretager nok en udskrift.
Thomas Lodberg. Nå, jamen det er jo spændende.
Der skal han ikke blive i rumpeden. Godt set, Målvand! Det er rigtig kaldt!
Thank you.